Det kan være derinde. Hvad skal du have? Kan man ikke zoome lidt her? Ja, så kan jeg bare sætte dig. Jeg ved godt, at de kan kramme deroppe, ikke også? Ej, det gør du bare ikke, så jeg gør det mig. Gider jeg. Så kan jeg slukke, når du synes, du er fed. Jeg slår på ikke? Så... Jeg tror, jeg går. Den klarer sig bare. Den sidder 14.